Hvor er vi på vej hen, Karl? Det er Næstved. Cyklerne. Hvad er det, halvanden time? Vi skal lige dokumentere det her. Ja. Det var hyggeligt. Der er sådan en vintage shop, vi skal besøge. Det virker bare spændende. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg fortryder lidt. Men jeg er altså disset. Jeg vil hellere have kolde hænder end kold hals. Vi er sådan 5 km inde nu. Wow! Bare lytter til musik og har det godt. Taler om vores roommates. Ja. Men lucky hyggeligt. Lige det her. Fuck, det er flot. Der er vi sgu ikke hjemme endnu. Der er sådan nogle orange på højre side til grønt til venstre. Ja, det er fucking flot. I love it. Oh shit. Ja, det er fucking dejligt. Lad os se der. Fuck, det er flot. Holy shit! Aesthetic ass billede. Skal jeg nu lige tage et billede? Af mig? Og Instagram. Prøv at se, mor. Uden hænder. Vi skal cykle op ad en vej. Ja. Med biler. Nu vil blive kørt nu. Det er fantastisk lige nu. Så er faktisk ret godt. Ja. Smexy boy. Nu er vi på siden af vejen, desværre. Jeg havde gerne håbet, vi kunne cykle sammen. Men jeg skulle dreje. Det er lidt ærgerligt, det kan vi ikke gøre noget ved. Det er ikke os, der har lavet vejen. Det skal nok gå, det bliver stadig hyggeligt. Næstved lige om lidt. Det er omkring. Jeg fik lige at vide af GPS'en, der er 10-12 km tilbage. Så langt over halvvejs nu. Fuck, der kører forbi os. Ja. Skide behageligt. Men vi nyder min tid med Karl. Det er god musik. Ja. Det var hyggeligt. Næstved, 15 kilometer. Så er det pause, ikke også? Jo da. Monster pause. Og du leder efter... Jeg kan ikke finde noget stæv til. Nej, det kan jeg heller ikke. Nej, det er kun 15 kilometer. Ja, det er omkring. Dejlig pause med en monster, som lige kan få energi. Det bliver lidt koldt. Godt på vej. Time mere, så er vi i Næstved. Sådan Karl, er det ikke en halv time, så er vi i Næstved? Sådan cirka. Og vi er fremme om 50 minutter. Det er dejligt. Det er ikke så lang tid endnu. Så bare sådan lige. Så er vi sgu ankommet til Næstved, ikke også, Karl? Jo. Fuck, hvor dejligt. Vi starter den der vintage store lige om lidt, og nu skal vi cykle. Så det bliver bare godt.
Nå, ja. Ja, de næste meter af den her vej. Der var fucking lige. Det er Danmark i en nødskal. Fladeste land i verden. For alt den her dis her. Og Karl. Ja, vi har lige været i Vintage. En times tid, måske lidt mere. Og nu købte ikke en skid. Ja, vi cyklede meter for ikke at købe noget. Jeg købte noget. Ja. Men jeg mødte nogle meget interessante mennesker. Jeg skulle lige sige, at jeg var 16. Ja, lidt akavet. Snart 17. Snart 17. Ja. Ej, det var hyggeligt. Hvad fanden har de set, de har fint? Det er jo fucked up. Dash. Ting på pingvinen. Ja, fuck det der, mand. Det er seriøst. Ej, jeg hader sådan noget pis. Det er ved at blive ret mørkt. Der er fandme lys i anden. Ja, der er fandme lys der. Det er fandme godt. Ja, det er røvmørkt lige nu. Ja, det kan være mørkt. Folk kan se uncanny ud. Nå. Ja, vi prøver os frem, ikke også, Karl? Jo. Ja. Det var den dag, ikke også, Karl? Det var den dag, ikke også? Ja. Det blev fucking mørkt. Vores krop er smadret. Vores krop er fucking smadret. Det blev så mørkt, at vi ikke kunne... Altså, jeg ikke kunne filme noget. Jeg kunne ikke se en skid. Nej, vi kunne ikke se en flyvende skid. Jeg blev bare blændet af hans lys. Ja. Altså helt sidste tøj, men så blev vi fucking sultne, og så åd vi, og så vi for meget, så fik vi det dårligt, og så tog vi et bad, men ellers så har det været en god dag. Jeg vil ikke engang købe noget. Ja, det var alligevel 60 km klaret på en dag. Det var klaret. Og det var den video.